Velkommen til det her case-studie, hvor jeg vil vise dig præcis, hvordan vi vækstede Øhaus med 122% i omsætning, 222% i profit på 9 måneder via brand og performance marketing. Lige kort om mig. Mit navn er William West, og jeg er medejer af Megos. Jeg har været specialist i performance marketing siden 2018. Jeg har arbejdet hands-on med over 125 fashion- og livsstilsbrands. Jeg har haft ansvar for både strategi, eksekvering og skalering af betalt annoncering og branding. Jeg har dokumenteret erfaring med kortsigtet performance og langsigtet brandopbygning, og har derfor stærk forståelse for D2C-brands, e-commerce og omnichannel vækst. Det her case-studie er relevant for dig, hvis du er ejer eller ansvarlig for et direct-to-consumer e-commerce brand. Din forretning omsætter for minimum 500.000 om måneden. Din månedlige annoncebudget er på minimum 100.000 kroner om måneden. Det er også relevant for dig, hvis du allerede har intern kapacitet og processer til løbende contentproduktion. Du er open-minded, løsningsorienteret og klar på at udfordre status quo. Du forstår, at performance marketing er en proces og ikke et quick fix. Du har ramt et performance loft og ønsker at skalere profitabelt, og du mangler en kreativ vinkel og oplever, at CAC stiger, når du øger spend. Det du får med fra det her case-studie er, at jeg viser dig præcis, hvordan vi udarbejdede en konkret brandpersonanalyse for Øhaus, hvordan vi opbyggede en content funnel designet til skalerbar vækst, hvordan vi tilpassede content og budskaber til forskellige stadier i købsrejsen, hvordan vi etablerede en fleksibel og skalerbar contentproces, hvordan vi strukturerer et skalerbart annoncesetup, der øger din ROI og din brandværdi på samme tid. Så tager jeg dig igennem præcis, hvordan du tester og skalerer dit marketing setup, uden at du rammer et performance loft. Og til sidst, der tager jeg dig igennem, hvordan du i din egen forretning kan udarbejde rentable marketingmål til en profitabel skalering. Inden vi tager hul på casen, vil jeg lige introducere Megos og min partner Marius Torbjørner. Vi startede ud af en interesse for iværksætteri, e-commerce og branding, og fandt en frustration i, at flere bureauer lever på annoncestyring, uden forståelse for brandet, produktet og forretningen som helhed. Vi er et specialiseret marketingbureau for ambitiøse D2C, fashion- og livsstilsbrands, og vi arbejder som strategisk vækstpartner, ikke bare som et bureau, der styrer dine annoncer. Vi hjælper brands med profitabel skalering gennem performance marketing, branding og content i tæt samarbejde med vores partnere. Og vores tilgang er altid forankret i data, kreativitet og forretningsforståelse. Med 10 års erfaring med mere end 125 livsstils- og fashion brands og 100 millioner kroner i årlige annoncebudgetter, så ved vi, hvad der skal til for at skalere langsigtet. Vi samarbejder kun med brands, der omsætter for minimum 6 millioner kroner om året og ønsker at bryde deres performance loft. Inden vi starter helt, vil jeg lige understrege nogle afgørende elementer for casen. Vi kalder nemlig vores partnerskaber et samarbejde, fordi vi arbejder sammen om at nå et fælles mål. Og i den her case har der været altafgørende, at Øhaus også har kunne eksekvere på deres del. Vi har haft ansvaret for performance marketing, mens Øhaus har haft fuld ejerskab på deres respektive ansvarsområder. Og i kombination af tillid, eksekveringsfrihed og gensidig ansvarlighed har det været afgørende for, at vi kunne levere nogle rigtig gode resultater. Øhaus har også været rigtig hurtigt til at omsætte optimeringsforslag til handling. Der var rigtig kort vej fra idé til eksekvering, og det har gjort det muligt at teste, justere og skalere kontinuerligt uden unødige flaskehalse. Med en solid forståelse for, hvad der performer organisk i markedet, har Øhaus også leveret content, der både matcher brandstrategien, som vi har leveret, og resonerer med vores ICP og vores DP. Det har givet os et stærkt fundament for betalt annoncering og gjort content-arbejdet langt mere effektivt. Til sidst har der været en fælles erkendelse af, hvad det skal til for et brand for succes online. Øhaus har haft mod til at investere i content, kompetencer og nye initiativer, og det er alt sammen noget, der har været afgørende for, at vi kunne bevare en vedvarende vækst. Den måde, vi arbejder på, og som vi også har gjort med Øhaus, er, at vi til at starte med har fundet ud af, hvordan deres brand og positionering skulle være. Et brand skal nemlig være let at afkode, og det skal være tydeligt for forbrugeren, hvordan det er positioneret. Vi har sikret, at brandets udtryk og tone og visuel identitet taler ind i den persona, forbrugeren ønsker at være, ikke kun hvem de er i dag. Som det andet step, så har vi defineret deres ideal customer profile og deres desired persona. Det er vigtigt, når vi bygger vores brand, at vi ved, hvem det er, vi taler til, og hvem de ønsker at blive ved at købe sig ind i vores brand. Vi afdækker derfor købsdriver, pain points, motiver og interesser, der alle sammen definerer vores ideal customer profile og vores desired persona som fundament for al kommunikation i vores marketing. Når vi har ideal customer profile og desired persona på plads, så bygger vi en skalerbar marketingstrategi og content funnel, der er designet omkring de to personer og deres købsrejse. Og på den måde går vi fra awareness til konvertering og til genkøb. For at sikre vedvarende vækst etablerer vi systemer og processer, der gør eksekvering gnidningsfri, skalerbar og konsistent, både i dag og i takt med, at brandet vokser i fremtiden. Når vi har implementeret strategien på tværs af kanaler, så bruger vi vores testing framework til content, budskaber og formater og optimerer løbende og skalerer forretningen.
Inden vi gik i gang med arbejdet med Øhaus, så introducerede vi den her model, som viser niveauer af markedets sofistikation, som er rigtig vigtigt, når du skal finde ud af, hvordan du skal positionere dig i markedet. Selve modellen her viser, hvor skeptisk markedet er over for forskellige marketingbudskaber. Det fungerer sådan, at markedets skepsis stiger, jo længere tid et produkt har været i markedet og eksisteret. Og med afsæt i Øhaus, så er det derfor vigtigt, at vi er kreative i vores kommunikation, da intet ved produktets funktion er nyt eller banebrydende på nogen måde, sammenlignet med andre produkter i markedet. Hvis vi starter med en lav markedssofistikation på level 1, så kan I se, at det er på markedets fødsel. Man skal blot lave et hvilket som helst claim, fordi det er helt nyt. På level 2, der kan du gøre dit claim større end konkurrenternes. På level 3, der kan du introducere en mekanisme, der giver en logisk forklaring på, hvorfor dit claim er muligt. Og i level 4, der skaber du en bedre mekanisme eller en opgraderet version end den tidligere mekanisme eller dine konkurrenter. På level 5, hvor vi befinder os med Øhaus, der er markedsskepsis på det allerhøjeste, og der er derfor ikke nogen, der tror på nogen som helst mekanismer mere, fordi der ikke er noget nyt, og det har levet i markedet i rigtig lang tid. Derfor er det afgørende, at man tager nye, avancerede marketingstrategier i brug. Alt i alt vil det altså sige, at hvis du har med et tøjbrand at gøre, som ikke introducerer nogen nye funktioner, men som egentlig bare er tøj, du tager på for at se cool ud, så er det typisk på omkring niveau 5, du befinder dig, og det er også tilfældet i Øhaus, og derfor er det så vigtigt, at du kan skille dig ud på en anden måde, end blot at sige, at stoffet er tykt, eller den er behagelig, eller det er et godt fedt på kroppen. For det er nemlig noget, som ikke er nyt i markedet. Det er der nemlig allerede nogen, der har claimet før dem. Altså, når intet er nyt i markedet for dit produkt, så er kommunikationen alt, og din branding betyder mere end nogensinde før. Hvis vi kigger på venstre side, der kan I se, at jeg har taget et eksempel med fra Shaping New Tomorrow, et fra T-Shoppen og et fra Jack & Jones. Det, der er til fælles for de her tre brands, det er, at de virker i en lavere markedssofistikation. Og derfor skal de også tweak deres kommunikation på en anderledes måde, end vi skulle med Øhaus. Hvis vi f.eks. tager Shaping New Tomorrow, så brander de sig jo rigtig meget på, her er, hvorfor vores bukser er bedre. Der er der fokus på produkt- og funktionsdrevet kommunikation, klare løfter, altså comfort, stretch, performance, og forklarende content og mekanismer. Et andet eksempel med T-Shoppen for eksempel, der vil man gerne vide og kommunikere, at man får meget for pengene. Så der er fokus på pris, bundles og value propositions. Der er fokus på simpelt product first content. Og som altid så er der fokus på tilbud og tilgængelighed. Det tredje eksempel, jeg har med, det er fra Jack & Jones, som er meget sæsonstyles og gode tilbud. Så der er fokus på trend- og produktbaseret kommunikation. Der er høj volumen og lav identitetsdybde. Og det er egentlig et eksempel på meget klassisk retail marketing. På højre side har vi så Øhaus, som så skal kunne fungere i meget høj markedssofistikation. Som I kan se, det der er fælles for alle de billeder, jeg har taget med fra Øhaus, det er, at der ikke står noget på dem. Billederne kommunikerer selv, og det er ikke produktet, der er i fokus. Det, der kommer først, det er vibe, følelse og kultur. Produktet bliver faktisk sekundært her. Så det er altså vigtigt, at når du har en meget høj markedssofistikation, at du bygger et brand, der kan kommunikere en vibe, en følelse og en kultur, uden at du behøver at skrive det eller fortælle det. Når du skal bygge en stærk kommunikation i din marketingmix, så er det rigtig vigtigt, at du forstår de forskellige awareness-stadier. De forskellige awareness-stadier består af unaware, problem-aware, solution-aware og aware. I det unaware awareness-stadie, der ved forbrugeren endnu ikke, at de har et problem. Det kræver derfor oplysende indhold, der åbner deres øjne for det behov, som de ikke ved, de har endnu. I det problem-aware-stadie, der ved de, at de har et problem, men de kender ikke løsningen endnu. Her er det derfor nødvendigt, at man identificerer deres pain points eller udfordring og præsenterer den løsningen. I det solution-aware awareness-stadie, der ved forbrugeren, at løsningen findes, men de kender bare ikke dit produkt endnu. Det er derfor vigtigt, at man her viser, hvorfor din løsning er den bedste til at løse deres problem. I det aware-stadie, der ved de, hvem I er, hvem dit brand er, og hvad I tilbyder, men de tøver stadig med at købe. Her skal man bruge produktfokuserede creatives, fordele, sammenligninger, social proof, USP'er og mere tydelige CTA'er, som man også normalt finder på et marked med en lavere sofistikationsniveau. Og selvom det kan virke forvirrende, at man snakker i termer som problemer, fordi man kan jo tænke, et brand løser jo ikke et konkret problem, men forbrugeren vil altid have nogle identitetskriser, nogle pain points, som de gerne vil løse ved at købe sig ind i dit brand. Og det er derfor vigtigt, at vi rammer alle stadier af awareness-stadierne, sådan så vi sikrer, at vi kommunikerer brandet på en måde, hvor de føler, at deres problem bliver løst. Det vi ofte ser, når vi møder nye brands, det er, at 80% af brands kommunikerer i solution aware og aware stadiet.
Og hvis du har et sofistikationsniveau på 5, vil forbrugeren ikke tage action med det her grundlag alene. Og det vil det for den sags skyld heller ikke på lavere sofistikationsniveauer. Det er altid vigtigt at have unaware og problem-aware stadiet med. Det vil altså sige, at størstedelen af dine konkurrenter, de annoncerer også i de her awareness-stadier. Og det betyder, at du har en mulighed for at gå ind og løfte dig fra deres branding og annoncere til unaware og problem-aware-stadierne. Det vil altså sige, at størstedelen af de brands, vi møder, de annoncerer slet ikke i unaware og problem-aware-stadiet, hvilket vil sige, at de aldrig får introduceret forbrugeren til deres brand-DNA, som er det vigtigste, hvis du har et højt markedssofistikationsniveau for at konvertere en kunde. Inden jeg viser præcis, hvordan vi implementerede de her awareness-stadier i Øhaus kommunikation, så vil jeg lige tage dig igennem, hvordan Øhaus kommunikerede til Solution Aware og Aware-stadiet, uden nogen fælles retning for brandet. Til at starte med, så var brandets udtryk og kommunikation bundet op på enkelte personer frem for en konkret ideal customer profile og en desired persona, som jo taler til flere individer end en enkelt person. For Øhaus spillede brandets naturlige frontfigur, som er Anne Munk, en central rolle i etableringen af brandets identitet og tidlig legitimitet. Hun har altså fungeret som en stærk brandkatalysator, som målgruppen kan identificere sig med og spejle sine egne værdier og aspirationer ved i købsoplevet. Når vi har med et influencer-drevet brand at gøre, er det nemlig særlig vigtigt, at vi depersonificerer brandkommunikationen fra den enkelte person og skaber en brand-persona, som vi kan kommunikere ud fra for at ramme flere individer. Dertil var der en uklar brandpositionering. Brandet fremstod ikke tydeligt differentieret i sit visuelle og kommunikative udtryk. Udtryk, budskaber og visuel stil varierede meget fra kanal til kanal uden en fælles retning. Der var en utydelig vibe og en identitet for brandet. Det var ret svært for forbrugeren hurtigt at afkode, hvad brandet stod for og hvem det var til for. Og som nævnt, så blev content jo ikke tilpasset til dets formål eller koblet til en ideal customer profile eller desired persona eller forbrugerens awareness stadier. Til sidst var der også et afgørende element, som var manglen på brandkontrol. Brandets influencer-content blev nemlig styret af, hvordan influencerne opfattede brandet, i stedet for, hvordan brandet gerne ville opfattes af influencerne. Og det er alt sammen noget, jeg kommer til at vise dig præcis, hvordan vi løser nu. Til at starte med, så skulle vi definere Øhaus ideal customer profile og deres desired persona, for at finde ud af, hvordan vi skulle strukturere vores content funnel. Øhaus ideal customer profile er unge i alderen 15-25 år, og det er begge køn. De bor primært i København og i større danske byer. De er digitalt erfarne, aktive på sociale medier og interesserede i mode, og er hertil også meget influerede creators i deres købsbeslutning. Øhaus købeprofil har også svært ved at finde brands, der ikke er for mainstream. De er usikre på, om deres tøjvalg fungerer socialt i hverdagen, og de mangler et brand, de kan spejle sig i, mens de former deres identitet. De vælger typisk at købe, hvis brandet føles autentisk, relaterbart og passer ind i deres hverdag, og det gælder både skole, fritid og sociale sammenhænge, og de relaterer til brandets personer. Hertil en enkel og inspirerende online shoppingoplevelse og et brand, der signalerer fællesskab, autenticitet og selvsikkerhed. På højre side har vi vores desired persona, og det er altså den persona, som vi gerne vil kommunikere i vores content funnel. Øhaus desired persona er ung, urban person med roligt og naturligt udtryk. De udstråler stille selvsikkerhed og hviler i egen identitet. De har en afslappet og bevidst stil uden overdrivelse. De følger kultur, trends intuitivt og ikke performativt. De værdsætter komfort, autenticitet og fællesskab over status, og de bruger tøj som en naturlig forlængelse af dem selv. Og grunden til, at vi har de her to forskellige personer, det er fordi, at vi skal vide præcis, hvem det er, vi kommunikerer til, og hvem det er, de gerne vil blive til, når de køber sig ind i vores brand. Og det gør vi igennem æstetik, identitet, aspiration, livsstil og følelse i vores branding. Når du har defineret din ideal customer profile og din desired persona, så vil du finde ud af, at din content-strategi ligger i krydsfeltet imellem de her to personer. Det vil altså sige, at der er et krydsfelt mellem de her to personer, hvor forbrugeren føler, at det bliver muligt for dem at købe sig ind i den desired persona, som de ønsker at blive. Og når du opbygger din content-strategi, så er det vigtigt, at du bruger et feedback loop til hele tiden at forbedre din desired persona. Og det gør du ved at kigge på dine content-KPI'er som hook rate, hold rate, average playtime, CPC, CTR og CPM. Alle sammen kopier, som ligger på annonceniveau og ikke på e-commerce-niveau. Og lige præcis det krydsfelt mellem de to personer er det, der skal kobles sammen med vores unaware og problem-aware stadie. Det er nemlig her, du kommer til at tale til præcis de personer, hvor at hvis du annoncerer i solution-aware og aware, så taler du kun til folk, der allerede kender dit produkt. Måden vi har udarbejdet vores content funnel i praksis er således. Til future prospects, der bruger vi brand awareness, Instagram profile visits og rækkevidde typisk. Og de content-typer, som vi bruger, er introductional content, det er trends, det er high branding og collabs. I vores in-market prospects, der kigger vi på klik, køb, CPA, ROAS og CAC. Og vi bruger content-typer som UGC, community, social proof, behind the scenes. Til vores engaged audience, som er dem, som har interageret med brandet på en eller anden vis, der måler vi klik, køb, CPA, ROAS og CAC. Vi bruger UGC, DPA-annoncer
offers og urgency. Så har vi så vores existing customers, som er folk, der har købt fra os før. Dem vil vi også gerne have genkøber på et tidspunkt, så det er også vigtigt, at vi værner om dem, men ikke nødvendigvis prøver at købe dem for en mega dyr CPA. Her kigger vi på køb, CPA, ROAS, retention, brand awareness og rækkevidde også. Her bruger vi oftest rewards, community, high branding og collabs for at sikre, at forbrugeren forbliver fan af brandet, selv efter de har købt. Øhaus Future Prospect segment vil ofte se sådan her ud. Det er altså det unaware awareness stadie. Det er altså til dem, som ikke ved endnu, at de har et problem. Og det er altså vores opgave at fange deres opmærksomhed og vække deres interesse, og vi skal derfor portrættere vores desired persona og kommunikere til vores ideal customer profile. I Øhaus tilfælde har vi optimeret efter Instagram followers og eller brand awareness. Og som vi kan se, så har vi en kombination af high branding content, som definerer brandet. Så bruger vi trends til at skabe interesse. Så bruger vi collabs til social proof og for at tappe ind i andre målgrupper. Og så bruger vi noget engagerende indhold til introductional content for at vække interesse hos forbrugeren. Til vores in-market prospects så ser vores content typisk sådan her ud. Og det er altså her, hvor vi kommunikerer til et problem aware stadie. De ved altså allerede, at de har et problem, men de kender ikke løsningen. Og det er altså her vigtigt, at du med dit content skal ramme forbrugerne i øjenhøjde, men uden at slippe brandet helt. Opgaven er samtidig at mindske afstanden mellem vores ideal customer profile og vores desired persona, sådan så at vores desired persona bliver et opnåeligt mål for vores forbrugere. Det er altså det her krydsfelt, vi snakker om, hvor vi skal sikre, at der er et lille overlap. På det her stadie, der optimerer vi altid efter konverteringer, og vi bruger UGC-indhold, og vi bruger community, social proof og behind the scenes, for netop at vise vores desired persona i øjenhøjde med forbrugeren. Vores engaged audience segment ser typisk sådan her ud, og det er til det solution aware og aware stadie. Det er altså til dem, der kender til løsningen og eller allerede kender til dit produkt. Her er det altså vigtigt, at vi kører produktfokuseret content med fokus på call to action. Det er altså her, de skal tage købsbeslutningen, og det er derfor vigtigt, at vi gør det så friktionsfrit for forbrugeren at vælge dit produkt som overhovedet muligt. Her der optimerer vi også altid efter konverteringer, og vi bruger UGC-indhold, Dynamic Product Ads, som er DPA, og vi bruger offers og urgency. Det er til gengæld vigtigt, at fordi vi har med en høj markedssofistikation at gøre, at vi ikke afviger for meget fra brandet, og vi husker på ikke at køre nogle urgency-termer eller nogle offers, som devaluerer brandet. Det kan nemlig gøres på mange måder. For eksempel her, hvor vi har skrevet, at IBI hoodies er low in stock. Det er urgency, uden vi devaluerer brandet. Og i Øhaus tilfælde har det faktisk øget vores brandværdi, fordi vi har vist, at produkterne er rigtig populære. Og når forbrugeren forstår, at produkterne er rigtig populære, og når de føler, at de kan identificere sig med deres desired persona, så er det her, at vi skaber konverteringen. Til vores existing customers, som også er et aware-stadie, der har forbrugeren allerede købt, og de skal derfor holdes ved lige og eller genaktiveres helt naturligt. Og det gør vi via brand- og community-fokuseret content. Forbrugeren skal altså føle sig som en del af brandet nu, netop fordi de har købt sig ind i deres desired persona. Her optimerer vi også altid efter konverteringer, dog med et lavere spend. Og her bruger vi UGC, community, high branding og trends for altid at holde brandet aktuelt for forbrugeren. En af måderne, vi har kunnet skalere vores content på, er ved, at vi har etableret en fleksibel og skalerbar influencer content proces. Hos Makers der har vi et in-house gifting-system, som gør, at vi nemt kan skalere op og ned baseret på contentbehov. Vi kan promovere relevante produkter og holde lagerbeholdning i balance. Vi kan indsamle indhold, der matcher præcis vores ideal customer profile og vores desired persona. Og vi kan dermed også tilpasse indhold baseret på de bedst performende formater. Samtidig kan vi så bygge langsigtede partnerskaber af høj kvalitet med influencers, som vi gerne vil genbruge, og derfor forbedre vores content løbende sammen med dem. Sidst men ikke mindst, så har det her været et rigtig godt tool til at aktivere vores TikTok-annoncering, fordi vi kan bruge influencernes videoer som whitelisting i vores marketing mix. Måden vi gør det på er, at når vi har fastlagt vores desired persona, så laver vi en profilering af en masse influencers, som vi har i vores netværk, og så outreacher vi til dem på vegne af Øhaus. Vi giver dem derefter en brand briefing, og når vi får contentet retur, så evaluerer vi contentet sammen med Øhaus, og så aktiverer vi det i ads og i whitelisting. Når vi så har kørt med contentet over noget tid, så bruger vi in-house data feedback for hele tiden at optimere processen og gøre vores desired persona profilering bedre. Nu vil jeg gennemgå, hvordan vi har implementeret vores content funnel i vores kampagnestruktur. Til vores Future Prospect segment, og altså vores unaware stadie, der har vi 2 kampagner, en til Instagram traffic og en til brand awareness. Det er altså her, vi målretter forbrugere, der endnu ikke kender brandet, men som har et tydeligt potentiale for langsigtet market fit. Vi bruger brand awareness kampagner med high branding content til at forme brandopfattelsen og opbygge den første forståelse for brandet på et ubevidst niveau hos forbrugeren. Vores Instagram traffic kampagne, den bruger vi med engagerende indhold, der skaber en relevans og sikrer, at forbrugeren selv vælger at interagere og blive eksponeret for brandets univers fremover. I de her 2 kampagner er det altså afgørende, at vi ikke har fokus på salg overhovedet, men blot på at opbygge en god relation til forbrugeren og en genkendelighed og en brandværdi, som de kan relatere til.
For at vi også sikrer, at vi henvender os til future prospects, så har vi så i Instagram-trafikkampagnen ekskluderet eksisterende følgere og Instagram visits de seneste 30 dage. I vores brand awareness-kampagne, der har vi ekskluderet web visitors de seneste 30 dage. Vores næste kampagne, som hedder Make Us Conversions, er den kampagne, vi bruger til at skabe størstedelen af konverteringerne. Den her kampagne henvender sig både til in-market prospects, engaged audience og existing customers. Og det er altså derfor også awareness-stadierne, problem aware, solution aware og aware. Meningen med den her kampagne er altså, at den tager forbrugeren fra problem aware til aware eller opfanger dem derimellem. Som I kan se på de to adsets og de tilhørende annoncer, så er der på nuværende tidspunkt forskel i de content-typer, som lever i hvert annoncesæt. Det er så lige vigtigt at understrege, at til at starte med har vi ikke opdelt content ud på kategorier på de to adsets. Når du starter ud, skal du have præcis de samme content-kategorier i hvert adset, fordi dataen helt naturligt vil vise, hvilke kategorier, der skal leve videre på de to forskellige adsets. I Øhavs tilfælde har vi i vores broad adset, som henvender sig til in-market prospects, brugt UGC, community og social proof og behind the scenes, fordi vi via data har fundet frem til, at det er det, der henvender sig mest effektivt til in-market prospects. I vores Advantage Plus-kampagne, som både henvender sig til in-market prospects, engaged audience og existing customers, der laver vi et kategorisplit på forskellige typer af content. Det vil sige, at vi f.eks. har et adset, som hedder Creators, som kun kører med UGC. Så har vi et adset med high branding, og så har vi et adset med trends, og så et med nye kollektioner, som lancerer. Når du selv skal finde ud af, hvilke typer content, der lever bedst i hvert adset, så kan du udover at kigge på CPA, CAC og køb, kigge på KPI'er som CPC, CTR og CPM, og så holde dem op mod Metas Audience Segments data. Meta har nemlig en funktion, hvor at hvis du definerer dine existing customers og din engaged audience, så kan du faktisk gå ind i breakdowns og kigge på, hvilke content-kategorier, der henvender sig til henholdsvis engaged audience, new customers, new audience og existing customers. Og på den måde så finder du lynhurtigt ud af, hvilke content, der skal leve hvor. Derudover kan du også bruge den learning til, at når du laver noget content og har en teori om, at det henvender sig til en new audience, men at det rent faktisk henvender sig til existing customers eller engaged audience, så kan det fortælle dig, at dit content skal laves om til, at det i højere grad henvender sig til et koldt publikum. Sideløbende med vores Make Us Conversions kampagne kører vi altid et DPA-spor, som er Dynamic Product Ads, altså katalogannoncer. Og i det her segment, der henvender vi os også til in-market prospects, engaged audience, existing customers, og det er altså også til solution aware og aware awareness stadier. Vi bruger den her kampagne til at matche det rigtige produkt med den rigtige forbruger på det rigtige tidspunkt på tværs af segmenter. Vi har delt den her kampagne op i to adsets. En, som er Advantage Plus, som henvender sig til in-market prospects, engaged audience og existing customers, og så et adset med inkrementel attribuering, som henvender sig til in-market prospects. Hele kampagnen skaber i det store billede en lav CPA og en stabil CAC, grundet at vi tvinger et minimum 20% spending limit på det adset med den inkrementelle attribuering, der 9 ud af 10 gange skaber en bedre CAC eller en billigere CPA i vores Advantage Plus adset. Når man typisk starter det her inkrementelle adset, så vil du typisk ikke se en bedre ROAS, men hvis du kigger på en 7-dage klik-attribuering, så vil du faktisk typisk se, at den enten har en lige så god ROAS eller en bedre ROAS. Og når du kigger på audience segments, så vil du også typisk se, at den henvender sig til et nyt publikum i højere grad, end vores Advantage Plus gør. I forhold til kommunikation er det her afgørende, at vi gør det friktionsfrit for forbrugeren at tage en købsbeslutning, da algoritmen finder forbrugere, der er i markedet for netop dit produkt eller et produkt, der minder om dit. På vores annonceniveau, der opdeler vi annoncerne i en cirkelformat, en karuselformat og en collection-format for at give algoritmen fri mulighed for selv at matche formatet med forbrugeren. I singleformatet vil du også typisk kunne få annoncen til at fremstå ikke tilfældig, fordi du kan få det til at ligne, at du har lavet en skræddersyet annonce til netop den forbruger, der modtager den. Sideløbende så har vi en kampagne, som er kampagnebaseret, som altså nogle gange er tændt, nogle gange ikke er tændt, men det er vigtigt, at vi holder den separat for de andre kampagner, fordi det er en kampagne, vi typisk bruger, når der er en ekstraordinær begivenhed, der forventes at være meget mere efterspørgsel på. Den henvender sig også til in-market prospects, engaged audience og existing customers, og problem aware, solution aware og aware stadie. I den her kampagne, så bruger vi altså bare en helt klassisk Advantage Plus targeting, fordi vi gerne vil sikre at give algoritmen de bedste forudsætninger for bare at skabe en masse konverteringer. Den sidste kampagne, jeg vil introducere for jer, er vores testing-kampagne, som også spænder bredt på vores segmenter og vores awareness-stadier. Den her kampagne den er aktiv, når vi tester hypoteser, og vi kører dermed også med et lavere budget på den, fordi vi egentlig bare vil teste på in-platform KPI'er, hvilket content, der fungerer bedst til de forskellige segmenter. Når vi tester, bruger vi et helt konkret system til at finde frem til den bedst performende annonce. Hvis I forestiller jer, at I har et adset, hvor I gerne vil teste en produktkategori, så er det vigtigt, at I altid tester med det samme produkt for at lave variabel kontrol. Altså har vi for eksempel annonce A, annonce B og annonce C, og vi har produkt 1 i alle annoncerne. Forskellen på de her 3 annoncer, det er, at vi har forskellige kreativer, vi har 2 variationer af copy, og vi har 2 variationer af CTA.
Altså i annonce A, B og C, der er det samme copy-variation, samme CTA-variation, men forskellige kreativer. Når vi tester sådan, så vil vi altså ud fra en kategori med et produkt ad gangen finde ud af et winning kreativ, en winning copy og en winning CTA. Og når vi har den kombination, så kan vi gå ind i vores annoncebibliotek, og så kan vi finde annonce-ID'et på præcis den kombination af kreativ, copy og CTA, og så få den til at leve i vores conversions-kampagne, hvor vi driver størstedelen af konverteringerne. I vores ads er det også vigtigt, at vi tilpasser vores copywriting til de forskellige segmenter og de forskellige awareness-stadier. For eksempel her på Øhaus, der har vi i vores Future Prospects og Unaware et eksempel på en copywriting med en primær tekst, der hedder Øhaus Essentials, til hver dag til alle. Udforsk en ny kollektion, og så en CTA, som hedder Shop Øhaus Essentials. Her er det vigtigt, at vi kører en lidt mere abstrakt kommunikation, fordi vi jo henvender os til et Future Prospect segment, som er Unaware, og vi skal derfor vække noget interesse. Dog tæller vi ind i vores Desired Persona, som ønsker tøj til hverdagen og at blive en del af et fællesskab. Altså skriver vi til hver dag og til alle. Og så kører vi en lidt abstrakt CTA, som er meget åben op til forbrugeren, som hedder Shop Øhaus Essentials. Til vores in-market prospects, som er Solution og Product Aware, der har vi en primær tekst, der hedder Øhaus Essentials Collection. Lavet til hver dag, lavet til alle, blev en del af Øhaus i dag. Her har vi en CTA, som hedder Shop Øhaus Essentials Collection. Udover at vi selvfølgelig har tilpasset vores kreativ, så har vi også en copywriting, som er lidt mere uddybende. Altså taler den ind i, at du rent faktisk bruger tøjet hver dag, og det er lavet til alle. Altså er alle velkomne, og du køber dig ind i et fællesskab. Og det er derfor, vi også skriver, blive en del af Ø i dag. I vores CTA så er den lidt mere konkret med Shop Øhaus Essentials Collection, der er altså en specifik kollektion, og ikke bare udforske noget helt broad. Til vores Engaged Audience segment og vores Awareness-stadie, der bruger vi en primær tekst, der hedder Live nu, Ellis Hoodies, blev en del af Ø i dag med Ellis. Her er der en meget konkret call to action med et helt specifikt produkt og en nyhedsværdi, som på det her tidspunkt skal tiltale forbrugeren. Vores CTA er her også nu kogt ned til at være helt specifik og siger Shop Ellis Hoodie af Øhaus. For Øhaus, der har deres e-mail-marketing også spillet en stor rolle i deres vækst. Specielt med et fashion brand, der er det rigtig vigtigt, at man omfavner brandet hele vejen rundt på alle kanaler, og der er e-mail en rigtig stor drivfaktor for, at du får kommunikeret dit brand på den rigtige måde. Som I kan se, før at vi fik etableret vores Ideal Customer Profile og vores Desired Persona, der så Øhaus e-mails ud, som du ser på billedet. Der er lige nogle produkter i bunden, som ikke kommer med i det her tilfælde, men det er egentlig bare fordi, at det er nogle produkter, som er udgået. På højre side har vi et eksempel fra et af de e-mails, vi har sendt for nylig, som Makers har designet, som tæller meget mere ind i fællesskab, æstetik og brandværdi. Når du har udarbejdet din content funnel og implementeret den på alle kanaler, så er det rigtig vigtigt, at du finder ud af, hvordan du kan få mest muligt ud af din livstidsværdi på din kunde. Platforme som TikTok, Google og Meta er nemlig platforme, som er rigtig gode til at skabe den første acquisition, det vil sige det første køb for kunden. Men derefter er det vigtigt, at vi ikke går ind og betaler for de samme kunder hele tiden, fordi så kan vi ikke på sigt skalere vores spend aggressivt. I den her model har vi demonstreret vigtigheden i at have Klaviyo med i spil, have Organic Social med i spil og have en community effekt. Hvis du for eksempel forestiller dig, at du køber en kunde for 190 kroner, det vil sige en helt ny kunde, så har vi i det her fiktive eksempel omsat for eksempelvis 630 kroner. Det vil sige, at vores livstidsværdi nu også er 630 kroner. Vi har en CAC på 190 kroner, og så har vi en profit på 440 kroner. Det giver en lifetime value CAC ratio på 3,3 til 1. Det vil sige, at for hver gang du bruger en krone, så genererer du 3,3 kroner. Hvis du har et stærkt brand, så kan konvertering nummer 2 og frem lykkes uden yderligere betalt acquisition. Så hvis du har din e-mail på plads, din organiske strategi på plads og din community effekt på plads, så vil du på anden konvertering stadig have betalt 190 kroner, og nu vil du have omsat for yderligere 630 kroner. Det vil sige, at din livstidsværdi nu er på 1260 kroner. Det giver dig så en gross profit på 1070 kroner, og altså en lifetime value CAC ratio på 6,7 til 1. På den tredje konvertering, afhængig af hvor ofte dine kunder vender tilbage, der har du så omsat for yderligere 630 kroner. Din livstidsværdi er nu på 1890 kroner, men din CAC er stadig 190 kroner, og det giver dig en gross profit på 1700 kroner. Alt i alt giver det en lifetime value CAC ratio på 1 til 10, og det vil sige, at hver gang du så spender 1 krone, så genererer du 10 kroner på livstidsniveau. Grunden til det her, det er vigtigt at snakke om og finde ud af for dig også, det er, at du skal finde ud af, hvornår du kan skalere dit spend profitabelt. Med Øhaus har vi udarbejdet et mere target, og mere det står for samlet omsætning divideret med samlet marketing spend. Og det viser altså, hvor meget samlet omsætning dit brand skaber for hver krone, du bruger på marketing på tværs af alle kanaler. Og til dig, der allerede kender til mere begrebet, så møder vi faktisk tit brands, der har en idé om, at en bedre mere er lige med et bedre afkast. Og det kommer selvfølgelig meget an på din forretningsmodel og dine marginer, men hvis du er et
online D2C, e-commerce brand, så vil det typisk ikke være tilfældet, at jo bedre end mere, jo bedre afkast. Hvis vi kigger på modellen her, så har vi for eksempel et scenarie 1, 30.000 i spend med en mere på 7, hvilket ikke er særlig usandsynligt, når det er så lavt spend. Scenarie 2, så har vi spend på 280.000 kroner på 4,5 i mere, og et scenarie 3, hvor vi bruger 450.000 kroner, hvor mere falder til 3,75. Som udgangspunkt, når man hører, at forholdet mellem spend og omsætning bliver lavere, så vil man jo intuitivt tro, at afkastet også bliver lavere. Men hvis man regner på det, så er det altså ikke altid tilfældet, og specielt hvis du regner din livstidsværdi på din kunde, så kan du finde ud af, hvordan du skalerer endnu mere aggressivt. Her har vi taget et meget gennemsnitligt eksempel med et produkt, som har en margin på 60% og en gennemsnitlig returrate på 15%. Først skal vi regne det effektive margin ud, det vil sige, at vi tager margin ud på 60%, det vil sige 0,6 gange 1 minus returraten. Det giver os en effektiv dækningsgrad på 0,51. For at udregne vores brutto break-even mere, så tager vi så 1 og dividerer med vores effektiv margin. Og det vil altså sige, at vi i det her eksempel tager 1 og dividerer med 0,51. Det giver os en brutto break-even mere på 1,96. Det vil altså sige, at lige meget hvor meget du spender, så længe du har en mere på mere end 1,96, så har du altså et bruttoresultat, som er positivt. Hvis vi med udgangspunkt i det her eksempel regner det ud, så har vi på scenarie 1 med et spend på 30.000 kroner og en omsætning på 210.000 kroner, et bruttoresultat på 107.100 kroner og et dækningsbidrag efter spend på 77.100 kroner. I scenarie 2, der har vi så et bruttoresultat på 642.000 og et dækningsbidrag efter spend på 382.000. Og i scenarie 3, så har vi så et bruttoresultat på 860.000 og et dækningsbidrag efter spend på 410.000 kroner. Og som I kan se, så bliver merværdien faktisk lavere, men bruttoresultatet og dækningsbidraget efter spend bliver faktisk højere. Og i en normal forretning, så er der jo mange flere faktorer, der spiller ind, så det her eksempel, det er et meget sort på hvidt eksempel, som er skåret ud i pap, for at man kan forstå mekanismen og tilpasse det til sin egen forretning. Når du kommer til et punkt i din forretning, hvor du når ca. 10-20% af dit serviceable available market, så kan du begynde at skrue ned for dit aggressive spend, og i stedet fokusere på marginudvidelse. Og det er det tilfælde, I ser her i scenarie 4. Der er vi så fra 3 til 4 gået ned i spend, men gået op i mere, og derfor har vi også en højere omsætning og et bruttoresultat og et dækningsbidrag efter spend, som er endnu højere. For at opnå det her scenarie, så kræver det, at du har opbygget en stærk kendskabsgrad og en effektiv acquisition motor, som har stærk retention, meningsfuld word of mouth og en stigende andel af organisk efterspørgsel. Det understreger altså også vigtigheden i, at du bygger et brand over tid, og du ikke tror, det er et quick fix, men du rent faktisk lægger tid i det og bygger det større over tid, så du ikke er tvunget til at være afhængig af dit marketing-spend hele tiden. Til sidst vil jeg lige understrege, at det her scenarie, det er jo altså eksklusivt faste omkostninger som logistik, team, øvrige ting som kontorer og så videre. Så det er sat på spidsen, men det kan give dig en idé om, hvad du så har tilbage til dine faste omkostninger. Afslutningsvis vil jeg lige opsummere de pointer, vi er gået igennem. Til at starte med udarbejdede vi en Ideal Customer Profile og en Desired Persona-analyse med afsæt i Øhaus. Vi opbyggede en content funnel designet til skalerbar vækst. Vi tilpassede content og budskaber til alle stadier i købsrejsen. Vi etablerede en fleksibel og skalerbar contentproces. Vi strukturerede et skalerbart annoncesetup, der øgede ROI og brandværdi. Vi skalerede uden at ramme et performance loft via testing, og vi udarbejdede rentable marketingmål for at sikre profitabel skalering at all times. Hvis du kunne tænke dig at være vores næste vækstcase, og du oplever nogle af de samme udfordringer, som Øhaus havde, da vi startede samarbejde med dem, så kunne du anmode om Marius, jeg selv og vores team udarbejder en performance- og brand vækstplan for dit brand.